Lollandsbanen kan i år fejre 150 års jubilæum her i 2024. Med 150 år på banen gør Lollandsbanen til Danmarks ældste privatbane, der stadig er i drift i dag. Det fejrer lokaltog med en specialbemaling på et af deres IC2'er. Og så fejrer de også det med åben hus på deres værksted her i Nakskov og deres driftscenter i Maribo, som vi også kommer til at se i den her film. Lollandsbanen blev indviet den 1. juli 1874 og hørte under det Lolland-Falsterske Jernbaneselskab. Dermed er Lollandsbanen den ældste privatbane i Danmark, men ikke den første. For Lolland har haft masser af jernbaner. Og den første jernbane blev indviet mellem Maribo og Bandholm den 2. november 1869. Den kaldes i daglig tale Museumsbanen og er Danmarks ældste veteranbane, da Dansk Jernbaneklub i 1962 fik tilladelse til at køre veterantog af Lollandsbanen, som på daværende tidspunkt også drev banen mellem Maribo og Bandholm. Museumsbanen ejer og driver i dag banen til Bandholm og kører flere gange om ugen veterantog i sommerperioden, blandt andet med Danmarks ældste køreklar damplokomotiv, Køge, fra 1879. Til Lollandsbanens 150 års jubilæum, som blev fejret den 29. juni, havde Museumsbanen også arrangeret veterantog helt til Nakskov. Det skete med deres dieselmaskine LJ M9, som kørte et par ture i dagens anledning. Derudover var der selvfølgelig også kørsel på Museumsbanen med deres svenske motortog LJ M1. Alle ture udgik fra Maribo, hvor det hele skulle koordineres med Lollandsbanens ordinære tog, som på hverdage kører hver halve time og i weekenderne en gang i timen. Da banen åbnede den 1. juli 1874, havde banen kun 3 tog i hver retning. Det var endda standard med så få tog, og derfor var pressen dengang der også positiv over køreplanen. Selv banen mellem Maribo og Rødby,
som i øvrigt også åbnede den 1. juli 1874, havde også kun 3 tog i hver retning. Dog havde Maribo-Bandholm hele 4 tog. Lollandsbanen var på det tidspunkt endnu ikke forbundet til Falster, og derfor havde Lollandsbanen en midlertidig endestation ved Guldborgsund, kaldet Sundby. Først et år efter, den 1. oktober 1875, åbnede jernbanebroen over Guldborgsund, så Lollandsbanen kunne forbindes med Falster. Broen blev i 1962 erstattet af den nuværende Kong Frederik den 9. bro, som flere gange om dagen åbner for passage af sejlskibe og både, mens fodgængere og bilister må vente. Broen styres af Banedanmark, og det hele koordineres, så togtrafikken ikke bliver berørt. Broen skal i øvrigt have selskab af endnu et jernbanespor i forbindelse med udbygningen af jernbanen til Femern. Begge spor bliver elektrificeret og begge med broklap, så der stadig kan sejles igennem Guldborgsund. I 1910 blev banen mellem Nykøbing Falster og Nysted åbnet. Nystedbanen og Lollandsbanen delte banestrækningen over Guldborgsund, og ved Nagelsti Trinbræt, som åbnede i 1928, drejede Nystedbanen af. Nagelsti Trinbræt blev nedlagt i 1966, og 30 år senere, i 1996, indviede Lollandsbanen strækningens nyeste holdested, Øster Toreby. Øster Toreby er et trinbræt, hvor toget kun standser, hvis du trykker stop i toget eller trykker på perronsignalet, så lokomotivføreren ved, at der er kunder at optage eller afsætte. Ved Øster Toreby kan man i dag næsten ikke se det sted, hvor Nystedbanen drejede af.
Som nævnt var der mange jernbaner på Lolland. I 1912 blev Rødbybanen forlænget til Rødbyhavn, og i 1915 kom der jernbane til Kragenæs fra Nakskov, og i 1924 fra Maribo til Torrig, og i 26 blev banen mellem Nakskov og Rødby åbnet. Den sidste nye bane på Lolland åbnede i 1963 mellem Rødby Færge og Nykøbing Falster, som en del af Fugleflugtslinjen. I dag er banen godt i gang med at blive udbygget til en dobbeltsporet jernbane til 200 km/t, så den står klar, når Femerntunnelen åbner i 2029. Jernbanerne på Lolland begyndte allerede under krigen at lukke. Torrigbanen var den første til at lukke allerede i 1941, og i 1952 stoppede persontrafikken på Bandholmbanen. Nakskov-Rødbybanen blev nedlagt året efter i 1953, og i 1961 stoppede persontrafikken på Nystedbanen. Da Fugleflugtslinjen kom til i 1963, blev persontrafikken indstillet på Maribo-Rødbybanen. Nystedbanen blev nedlagt i 1966 og Kragenæsbanen året efter. Maribo-Rødby blev helt nedlagt i 1989, mens Lollandsbanen mellem Nakskov og Nykøbing stadig eksisterer den dag i dag som Danmarks ældste privatbane og kan fejre 150 års jubilæum. Lollandsbanen blev fra starten drevet af det Lolland-Falsterske Jernbaneselskab helt frem til 1954, hvor Lollandsbanen AS blev oprettet som et selvstændigt selskab. Den 1. januar 2009 indgik Lollandsbanen i Region Sjællands Baneselskab, Regionstog, som også dækker Odsherredsbanen, Tølløsebanen og Østbanen. Og i løbet af maj 2013 samledes al fjernstyring af disse lokalbaner i et driftscenter på Maribo Station. Her styres både trafikinformation og signaler, samt disponering af materiel og personale til afgangene. Det hernede, det er jo driftscentralen nede i Maribo, og hernede der styrer vi faktisk 4 jernbanestrækninger for. Vi har Lollandsbanen, der kører lige uden for døren her. Vi har Odsherredsbanen, vi har Tølløsebanen, og så har vi Østbanen. Og så har vi så vores tog, der kører også fra Køge og så til Roskilde på det, vi kalder for Lille Syd. Og hernede, der sidder vi fra en mand på nogle tidspunkter af døgnet. Natten er der en mand. I nogle af tidspunkterne om weekenden er der en mand, der så styrer alle 4 strækninger. Men i hverdagstimerne, der er der 2 mænd, der styrer strækninger, 2 strækninger hver især. Og så har vi det, vi kalder for en driftssupporter, der sidder bagved, der hjælper med udkald, tilkald af busser, hvis der er tog, der ikke kan køre. Og derudover så har vi også tjenestefordeling af lokomotivpersonale, hvis de bliver syge. Så skal vi jo have en ny ind, så der ringer vi også. Men det er kun på selve dagen. Der er nogen, der sidder bagved og laver alle de andre ting og sager. Vi har nogle skærme, hvor vi sidder og kan se togene på, og de enkelte stationer, og det ser måske lidt overvældende ud, lige når man ser det og ikke kender det. Men når man kender det, så kan man godt se, at der hvor der er røde streger, der er der tog, og hvor der er grønt, der skal toget komme, og så har vi jo signaler hernede med røde og grønne lamper udenfor, som førerne de så kører efter. Vi har oppe på væggen herovre bagved, der har vi nogle skærme, nogle ITS-skærme kalder vi dem, hvor man geografisk kan se, hvor togene befinder sig henne. Og hvert tog det har et tognummer, så vi kan se, hvad tognummer det er. Og vi kan se litra-nummeret, det er, hvad type tog det er, der kører der. Og så har det forskellige farver. Og det er alt efter, om vi kører rettidigt, eller om vi kører 3 minutter forsinket, eller om vi kører 5 minutter forsinket. Så skifter det farver. Altså, vi kører med en rettidighed omkring 93% af tog kører vi rettidigt på de strækninger, vi har hernede.
Altså det er et mindre foretagende. Det kan ikke helt sammenlignes med DSB og alle de mennesker, der er der. Altså det er brede opgaver, vi har her. Oppe i Roskilde Fjernstyringscentral, så sidder der en mand, der styrer trafikken. Styrer kun trafikken. Så har de en, der kalder ud i højtaler, der faktisk slet ikke sidder i den bygning. Så der kalder de ikke ud. Så har de en, der sidder bagved, der er en vagthavende, som den trafiklederen vender og spørger, hvad synes du? Hvis det er så noget, der går ud over flere strækninger, så ringer han ind til København, så sidder der en togleder derinde, der tager beslutninger derinde. Altså, vi har slet ikke alle de lag, vi er det hele. Er det så nemmere at holde styr på, eller altså fordi det er mere samlet, altså det er her det foregår, eller er det... Det er jo fordi, det er småt, der er ikke plads til at have lige så meget personale. Det kan man bare ikke. Men jeg og de fleste, de er rigtig glade for, at det er så varieret jobbet. Er der en, der har et problem, og der ikke er nogen andre, så ringer de hjem til en af kollegerne, og så tager kollegerne herned. Altså det er et fantastisk sammenhold. Jeg plejer at sige en gang, men det er lidt ligesom i gamle dage. I juli 2015 blev Regionstog slået sammen med Lokalbanen i Nordsjælland og fik nu navnet Lokaltog. Og da Nykøbing Falster station i december 2021 fik nyt signalsystem, måtte Lokaltog leje det Zero-togsæt med ETCS-udstyr ombord, da Lollandsbanens IC2 på daværende tidspunkt endnu ikke har fået indbygget systemet. I dag har alle IC2-togsættene heldigvis fået installeret ETCS. Og derfor kan man i øjeblikket opleve 2 forskellige togtyper på Lollandsbanen. For eksempel her i Gringe, hvor der krydses på hverdage. Her i Gringe skal passagererne også trykke på stopknappen, og selvom stationen ikke ligner det har mange kunder, så er der da et venterum på stationen. Gringe har haft en større stationsbygning førhen, og med lidt sidespor til godsekspedition. Blandt andet fra teglværket tæt op ad banen. Og i dag er der kun et enkelt sidespor tilbage her i Gringe. Og apropos godstog, så kan man ikke nævne Lollandsbanen uden at nævne roetransporter. Sukkerroen er fra Sydhavsøen, det kan jeg sige, og det er uden tøven. I Danmark dyrkes størstedelen af sukkerroerne på Lolland og Falster, og i 1870'erne blev sukkerroerne transporteret på smalspor, trukket af heste, før banerne fik lokomotiver til at trække vognene. Roebanerne var smalspor og dækkede det meste af Lolland. Sukkerroerne blev transporteret til fabrikkerne i Nakskov eller Sakskøbing, hvor sukkeret blev produceret og læsset i større godsvogne, før de blev kørt ud i verden fra Lolland. Men som alt andet godstransporter i Danmark, blev landevejene desværre mere foretrukken af sukkerfabrikkerne. Og i Nakskov er der stadig lidt spor tilbage af den gamle havnebane. I Sakskøbing står bygningerne fra sukkerfabrikken stadig, men bruges til andre formål. Den sidste sukkertransport her fra Sakskøbing Sukkerfabrik kørte i 2005, og dermed er godstog på Lollandsbanen et sjældent syn i dag. Nogle af lokomotiverne fra smalsporsbanerne fra Lolland kører i dag på Hedelands veteranbane vest for København, tæt på Hedehusene station.
Hvis der endelig kommer lidt gods på skinner på Lollandsbanen, så er det ofte transport af togsæt. Eller som det var den 16. september 2023, hvor en tysk jernbaneklub havde arrangeret kørsel, så fotografer kan tage billeder af godstog på Lollandsbanen. Lollandsbanens lokomotiver og togsæt bliver til dagligt vedligeholdt på værkstedet i Nakskov. Her i Nakskov der har vi togværksted, hvor vi fortrinsvis har IC2'er, som er dansk bygget. Og der er kun 13 af den slags tog. Findes ingen andre steder i hele verden. Så vi har 13 tog i lokaltog, hvor de 6 kører hernede, og de 7 kører i Aalbæk i øjeblikket. Og så har vi så nogle indlejet nogle DCU-tog fra Nordjylland. Vi kører, hver tog kører cirka igennem 100.000 om året, ikke? I gennemsnit. Vi har 5 forskellige servicetog på IC'eren, hvor vi har 10.000 km, og 50.000, 100.000, 300.000 og 600.000, hvor der bliver lavet forskellige ting. Og jo større service er, jo mere bliver der selvfølgelig lavet. Og ved 1,2 millioner kilometer, der bliver skiftet bogier, som står der. Og så bliver de renoveret, og der kommer nye gummi og støddæmper og fjeder og bremser og bremsecylinder bliver skiftet og renoveret. Kølemoduler og motor bliver skiftet ved 1,2 millioner. Det er sådan, så vi laver tog for Aalbæk, og deres tog står modsat Lollandsbanen. Så dem, de tog, der står inde, de kommer deroppe fra, så de vender modsat. Og det skal vi andre så også en gang imellem lige huske, hvad det er, fordi de står modsat. Ja, altså, når vi står oppe på Nakskov station, så er cykelafdelingen, den er hernede af mod værkstedet. Så er det vores eget. Og når den er op mod, eller retningen Nykøbing, så er det et Holbæk-tog. Vi laver aircondition i togene, og det er vores aircondition, han servicerer alt inde ved aircondition-anlægget. Den store kasse op på taget, det vil være passagerklimaet. Og det er noget, vi har efterbygget på togene. Det er de ikke født med. En styrevogn, som vi står i nu, og en motorvogn, hvor vi kommer ned til bagefter, hvor begge motorer ligger ned i den ende, til forskel for DCU'en, der har en motor i hver ende af toget. Så har vi ikke nogen motor her. Men vi har førerrum og og det her, det er så en nedrigget førerbord, som er, når det ikke bliver betjent, så ser det sådan her ud. Og så, ja, de kører jo enmandsbetjent. Ja, det gør vi. Så lukker man bare dørene der, og så... Ja, de fleste kigger i spejlen. Nej, der er jo spejle, ja. Ja, det er rigtigt. Togene blev i sin tid bygget til 140 km/t, ikke? Ja, men de er på papir kun godkendt til 100. Har de nogensinde kørt mere end 100? Nej, for de er ikke godkendt til mere. Og de har en gang været i proces med at få dem til at køre 120. Men det stoppede af en eller anden årsag. Men nu har de taget det op igen, og vi ser, om de kan få dem lov til at køre 120 med dem. Ja. Men det er jo ikke bare noget, man lige gør på banen. Så. Her der er det nye signalsystem. Hjernen i det nye signalsystem. Ja, der har været sæde tilsvarende det der. Så har vi så oprigget førerbord. Undtagen i TCS-skærm, fordi systemet er slukket, når den er på værkstedet. Fordi vi må ikke gå i gravene, hvis det er tændt. Der er en eller anden stråling, som vi ikke må være udsat for. Så det er altid slukket, når vi holder på værkstedet.
Der har vi så Decision, som er lejet op i Nordjylland. Og de har så fået Movias nye design på. Nå, ham der skal bruge tog, han kører der. Det er så jeres udendørs vaske. Det er vores udendørs vaskeanlæg, ja. Og vi søger om at få en vaskehal, men det er jo mange penge. Og så har vi den gamle ringremise. Den bliver kun brugt til opbevaring nu. Før DeZero og IC2'erne kørte også den togtype, der var privatbanernes redning, nemlig Y-tog. Indtil 1960'erne blev som bekendt flere privatbaner nedlagt. Men nu kom redningen. Til erstatning for skinnebusserne på Lollandsbanen fik de som den første privatbane i Danmark Y-tog i 1965. Lollandsbanen kaldte dem for Lynetter, for nu skulle det gå stærkt. Med 100 km/t på Lollandsbanen med nye og moderne tog. Lynetterne var meget driftsstabile og kørte også i en periode direkte tog til både København og Slagelse. Ligesom DSB også havde gennemgående tog helt til Nakskov frem til 2006. Da IC2'erne blev sat i drift på Lollandsbanen i 1997, blev der færre Y-tog. Og i 2007 kørte det sidste Y-tog på Lollandsbanen. I dag er de fleste Y-tog ophugget, men indtil næste år vil der stadig være Y-tog at se i ordinær drift hos Midtjyske Jernbaner på Lemvigbanen. Fra 2025 vil disse tog desværre blive erstattet af nye batteritog. Men det er en helt anden historie. Der kunne fortælles meget mere om de 9 stationer på Lollandsbanen. Blandt andet om de større stationer som Maribo og Nakskov, der som bekendt havde flere jernbaneforbindelser. Eller om de små stationer som Ryde eller Avnede, hvor man skal trykke på passagersignalet, hvis man skal med toget. Men en station synes jeg, vi skal fremhæve i denne film. Nemlig Søllested Station. Det her er Søllested Station. Og den her station, den har jeg stået på rigtig mange gange, for jeg er vokset op i den her by. Men dengang i 90'erne, der var stationen ikke som den ser ud i dag. Dengang, der var lige her et stort gult murstenshus, som var vores posthus. Og der kunne man gå ind og købe sine frimærker og hente større pakker og sende fra. Længere herover, der var der i forlængelse af posthuset et overdækket, hvor at man kunne med bænke, hvor man kunne sidde og vente på toget, hvis det regnede. Og i dag, der er der jo bare buske og ja, ikke særlig meget. Og her er der jo bare et lille venteskur. Så der er rigtig meget, der er væk i dag, men dengang var der i hvert fald meget mere. Jeg har taget rigtig mange ture herfra og til Nakskov, som ligger den her vej, men også nogle ture herfra og til Nykøbing, som ligger den her vej. Og dengang i 90'erne, der kørte Y-togene her. De IC2'er, der kører i dag, har jeg kørt mest med, fordi at der blev jeg jo stort barn og kørte selv med toget. Dengang jeg købte billet herfra,
der stod der en anden billetautomat lige her. Og der skulle man trykke zoner på. Så man skulle trykke, at hvis man skulle til Nakskov, var det måske 2 zoner. Trykker man 002, og så acceptere, så skulle man betale med mønter, for det var det, man kunne. Og så kom der en papirbillet ud. I dag er det jo meget mere teknisk. Der sætter du bare kortet til, og så er det i orden. Eller du bruger dit rejsekort og tjekker ind med det. Herude, der er der lige nu ikke nogen spor. Men jeg kan huske, at der har været nogle flere spor herude. Blandt andet lige her, og her ved Stopbom er der stadig spor, men der har også været lidt sådan ud over det hele. Jeg kan ikke huske, hvor mange, men jeg kan huske, at der har været lidt flere spor. For mig har Søllested Station en meget stor personlig betydning. For netop lige her, der mødte jeg min kone for første gang den 3. november 2012. Og netop lige her, der gav vi hinanden en krammer for første gang. Så på en eller anden måde har vi også skrevet historie på Lollandsbanen. Jeg håber, I synes om den her video. Giv et like og abonner på kanalen, og se gerne flere af mine videoer her på Kennys Film. Og hvis I gerne vil høre mere til Lolland generelt, og ikke bare banen, så kan I også lige tune ind på min kanal, der hedder Ankita Fagerby, som har en sang om Lolland. Så den kan I høre, og den vil vi også slutte af med. Tak for den gang. Tak for at se så med. Hej. Hej. Medierne siger, at Lolland er et hul, om natten bliver der sort som var det kul. Men jeg vil mene, det er løgn. Der er små natur og dejlig vand, og hvis du vil have fred og ro, så kan jeg anbefale dig smukke Lolland.